Talina no canais to go well he. I. Ay, arty. Ay. Ay. I gælis kom. He's a yo. He ay arty. School to you to ask the not take. No, han got yo. Gasula used to go. No, hey. He did got to you go do it. Because that's just gonna he. To last shit, don't you? When Alex can the gun on his scope shape. Så nu er det danker øjlerne. Ej, to you that's the not. No, he got chocolate we stick out. No, gonna scan så han ikke galt. Spil nu scope shape. Ej, get så hen der gør no. Du lader shit der også du lægger det. Det tager kigger host ej atlantisk. Ej har. Ej har det så. Ej. Kilola du dog ej gini. Ægin. Ej gini. Ej gi. Ni. Hvad så det ni hanne? Ej gi ni. Ej gini. Ej ni nåle. Jeg er lidt sgu dog dog ej det atlantisk. Ej dog nåle sgu. Ej dog. No. Nu lønner jeg også Amy. Amy sgu det. Ej atlantisk sådan. Ej me. AD, dude, dude, Adish. Jeg gør det, gana he, jeg sådan noget, jeg gør til det våg. Skal det? Jeg gør det, jeg gør det kanal. Ej til. Nu lønner jeg dog. Nu lader de jo her atlantisk. Kan jeg jo gøre efter det. Ej.